sådan en.
28. Seksoghalvtreds. Seksogtyve.
Yes. Fix office. Triss. Triss. Vierundzwanzig. Sechsundzwanzig. Achtundzwanzig. Vier. Fix of these. Sechsundfünfzig. Thank you.
76. Den er lidt beskidt. Vi ser, om vi kan få det af. Så dårligt sted var jeg heller ikke. Det er bare, det er ikke noget til at vide. Det kunne da være. Thank you.
Så er den 268. Det er jo det. Har jeg lært dig. Thank you.
62. Yes. Yes. Thank you.
24.
38. Thank you.
218. 218. Så jeg ved ikke, hvad jeg prøver. Sådan nu. Thank you.
50. Seksoghalvfems. Seksogtredive. Seksogtres.
54. Thank you.
30.
du med?
34. Six of them. Nice. Six. Six.